Grunden til, at jeg har valgt Executive Cognito i den her urskov af muligheder af forskellige bestyrelsesuddannelser, det kan gås ned til 3 ting. For det første lægger jeg stor vægt på, at det er praksisnære undervisere, folk med erfaring fra bestyrelsen, og det her med, at vi arbejder med de her forskellige dilemmaer på hver modul. For det andet er det modulerbygget system. Dels er det moduler, men dels at det kan tages i en vilkårlig rækkefølge, og også inden for en periode på op til 36 måneder. Det kan passe rigtig fint i perioder, hvor der er særlig travlhed. Og den sidste grund, det er, at jeg oplever, at der er et meget fortroligt rum. Det er fascinerende at møde nogle andre kompetencer, nogle med nogle helt andre erfaringer, og det kan jeg mærke, det bliver stimuleret af og bliver fascineret af rent intellektuelt. Så super gode mennesker, der er med på uddannelsen her.